Det var også her nu. Jeg sidder med lidt anden følelse i dag, at spille 1-1 mod bundholdet egentlig. Du skal ikke lave kamper fra dem. Det ved jeg godt, jeg laver kamper. Det ved jeg godt, for fanden. Kan vi starte forfra? Nej, kom nu her. Jo, start forfra. Nej, det gør vi. Vi kører videre. Jeg ved ikke, hvem jeg stemmer på. Jeg vil stemme på Simon Stockholm med den. Hvorfor? Fordi han igen viser, at han er den, der gider løbe allermest til banen. Ja, og nu har Mikkel lidt snakket nok for den her gang. Og det er jo ikke kampreferat. Jeg stemmer for Mr. Kamper fra... Den eneste, der har indstillet fra start af at gå ind i den. Han får godt nok en dum gul korten. For helvede, han er kun 15 år. Hvad spiller han? Det må blive en Simon Stockholm. Han løber kraftigt med meget i dag. Det var han jo altid, så. Ja, men han løber lige han tager lidt skridt med en sidste gang. Og han er der altid videre. Ole. Ja, okay. Hvem spiller? Simon Stockholm. Hvorfor? Og viser hjemme, han er en af holdets bedste spillere. Jeg synes det er René. Han er sgu ved at score 2 kasser i dag, så det er jo fandme helt imponerende. Så René kan målmand. Jeg stemmer for Simon Stockholm. Han har fin styr på nede bagved i dag, synes jeg, selvom vi ikke spiller så godt i dag. Jamen, jeg var tvivl mellem Rune og Simon, men hvis Rune havde fået et par kasser, så fik Rune en kæmpe godt, men et par kasser mere, så havde han fået det, men jeg giver den til Simon. Jeg synes, Søren Eising han skal den i dag, fordi jeg synes ikke, os alle sammen spiller helt optimalt i dag, så Eising han redder en vigtig bold for, at de scorer igen, så Søren Eising. Søren Eising, man of the match 2010. Det er fordi, at han redder nogle vigtige bolde, og... Will, hvad siger du, kampspiller? Der er nok Simon, fordi han kommer med hurtighed og aktivitet, som vi har brug for. Ham spiller sammen. Simon. Fordi han løber. Søren Eising, han laver nogle fremragende redninger i dag. Han gør det skide godt. En redning, mand! Jeg vil gerne give stemme til Rune Rikkersen, fordi han scorer mest på det. Det synes jeg er en præstation til sig selv. Det tror jeg er grunden også. Jeg tror, jeg stemmer på mig selv.